Så den her video, den handler om to centre, som ligger dybt inde i hjernen i det, vi kalder det limbiske system. Det ene center, det er amygdala. Det andet center er hippocampus. Amygdala, hvis du tænker på et ord, så bare tænk på frygt. Amygdala er sådan en form for alarmcentral, som lyser kraftigt op, når din hjerne får øje på noget, som er en reel eller en potentiel trussel. Så amygdala er altså det her område dybt inde i din krybdyrhjerne, som igangsætter et stressrespons, et kamp- og flugtrespons. Den sørger for, at din krop producerer adrenalin, kortisol, noradrenalin og slår over i det, vi kalder sympatikus mode, som er sådan en slags kamp- og flugt-mode. Super effektivt, super vigtigt for artens overlevelse. Hippocampus er et andet center. Det står for, at vi kan se løsninger, finde muligheder og løsninger, overblik, og er på sin vis en modvægt til amygdala. Så amygdala får øje på faren, men lige snart vi har fået øje på faren, så skal vi være effektive, kunne tage nogle fornuftige beslutninger og handlinger og se løsninger og muligheder, selvom at der er lidt kaos omkring os, eller meget kaos nogle gange. Hvis vi har været under pres, stress i længere tid, så vil gennemblødningen i amygdala være rigtig stor i længere tid. Og det gør, at massetætheden i amygdala vokser. Og det, man kan komme ud i, det er sådan en situation, hvor amygdala har overtaget herredømmet i en grad, hvor man begynder at se verden kraftigt forvrænget i forhold til, hvordan andre mennesker ser den. Det vil sige, at jeg begynder at have rigtig meget fokus på de ting, der kan gå galt, og som jeg er bange for. Jeg begynder at tro, at verden er imod mig, mennesker vil mig det ondt, måske, hvis det er rigtig slemt. Så det er sådan et kraftigt, det er en måde at se verden på, som andre mennesker ikke ser den på. Ikke? Også det er, når amygdala begynder at overtage herredømmet. Jeg kan sagtens intellektuelt forstå måske nogle ting, men jeg er stadig bange. Og jeg har svært ved at se løsninger og muligheder i den tilstand. Det, man har målt med meditation, det er, at allerede 8 uger, efter man er påbegyndt en mindfulness-praksis, en daglig praksis med mindfulness-meditation, så vil man se, at massetætheden i hippocampus, den er øget, og massetætheden i amygdala er blevet mindre. Og det vil sige, at stille og roligt, så skrumper amygdalas aktivering, den her overaktivering, der kan være i amygdala, og det bliver lettere, det vil sige, der er mere fred og ro, og det bliver lettere at se løsninger og muligheder, og dermed også få mere livsglæde ind i dit liv. Man lavede nogle tests, hvor man testede mennesker, som ikke har mediteret så lang tid, og så udsatte man dem, mens de mediterede, for nogle forskellige skrig og råb og nogle billeder af noget, der var ubehageligt at se på. Og dem, der ikke har så meget af meditationspraksis bag sig, de blev kraftigt aktiveret i amygdala og blev også hævet ud af deres meditation, og det tog tid at komme tilbage i meditation igen. Og dem, som havde praktiseret meget meditation, de blev på ingen måde hævet ud af meditationen og blev bare lige aktiveret ganske lidt i amygdala, og der var også nogle forsøgspersoner, hvor man slet ikke så nogen aktivitet i amygdala, altså hvor de var i stand til at blive i meditationen på trods af skrig og hyl og råb og kraftige lyde og sådan nogle ting. Så det viser, hvor powerful meditation er, og hvis du er en af dem, som har været igennem rigtig meget pres og stress, og der kan ligge traumer og langt tilbage, måske helt tilbage fra din barndom, så vil jeg kraftigt anbefale dig meditation og finde en dygtig lærer, som kan guide dig i starten i shamatha og senere i vipassana og meditation, fordi de to er nødt til at gå hånd i hånd for at skabe en vedvarende og en strukturel forandring i virkeligheden i din måde at være i verden på. Ja. Så humlende det her er, få sat dig på puden, find en god lærer, som kan lære dig meditation. Vil du gerne lære mere, så er du velkommen til at kigge ind på meget af det andet, som jeg poster her på YouTube-kanalen eller
deltage i nogle af mine seminarer og uddannelser. Du er Michael Scherling. Tak for nu.